Eid Mubarak alle sammen. Ramadanen er forbi, og jeg er meget taknemmelig for alt, alhamdulillah. Ramadanen er en meget intensiv periode i forhold til tilbedelse, læring og personlig udvikling, samtidig med almindelig hverdag med familie og arbejde, så vi er meget glade for en stille og rolig Eid med familien. Denne gang læste vi Eid-bøn i Ishøj, og efter en inspirerende tale om Ramadan fik vi noget at reflektere over. Netop det her med, hvordan vi opretholder de ting, vi har fokuseret på under ramadanen. Inden ramadan startede, satte vi nogle personlige mål, hvad vi hver især vi gerne vil arbejde med, og hvad vi gerne vil opnå. Både personlige egenskaber, men især også i forhold til islam. For eksempel Amal og jeg, vi havde et mål om at lære hele bønnen med dansk oversættelse. Jeg synes personligt, at det forstærker tilbedelsen. Det, at man kan forstå og kan virkelig engagere og fordybe sig i det, man er i gang med at recitere. Familiens yndlingsmål, det er nok det at læse Koranen sammen, hvor vi også snakker om tafsir bagefter. Jeg ønskede faktisk at smage Dubai-chokolade. Det er jo så populært for tiden, men jeg må indrømme, det var lidt for sødt til min smag. Og vi fik købt ind til gaver, og det er bare meget rart at bringe glæde og smil hos vores kære. Tradition tro deltog vi også i Ramadan og Jandrat events med gekkobamser, og den her gang har børnene hæklet huer til den, og vi fik solgt bogmærker, som vi har doneret til Palæstina. Vi elsker virkelig at deltage i de her fællesskaber og mødes med vores gamle og nye kunder og venner og bekendte. Og så brugte vi aftenen på at forberede til Eid. Michelle, hun gav os hænder på, og vi fik købt Eid-tøj, og så fik vi spist en del samosa chaat. Ved afslutningen af ramadan, så føler jeg altid, at denne her ramadan var bare den bedste. Alhamdulillah for det. Det er en dejlig følelse, men det er også trist at tage afsked igen.